galt, jeg var rundt i dag, mand. Ja, det skal ikke det var skidt for det. Ja, det var helt væk, den der. Ja. Hvad, skal du med hjem til mig til Paradise, eller hvad? Jo, det kan vi godt. Fair nok. Hvad, har du hørt det rygte om alle de folk, der er forsvundet hernede i skoven? Ja, hvad for noget? Ja, har du ikke hørt det? En eller anden syg mand, der render rundt og nakker folk? Nej, jeg tror bare, det er noget fisk, det der. Fuck, det gider ikke starte. Hvad har I brug for hjælp, drenge? Nej, det går nok. Okay. Hvad fanden gør vi? Paradise starter med kvarter. Jamen altså, vi kan bare tage Kjellvej gennem skoven. Mener du det? Ja, come on. Det er jo bare et rygte. Ja. Fair nok, det gør vi. Husk det lås. Hvad fanden var det? Hørte du det? Ja, kom, lad os skynde os. Hjælp! Hvad? Oj, fuck! Prøv at høre. Der sker det med en ven. Jeg er uden skov nu her.